Så er vi hjemme efter vores super hyggelige morgenmad på havnen. Det er altså virkelig, virkelig fint vejr i dag. Altså, hvor er jeg heldig, at jeg har en fridag lige nu. Men nu skal I bare se, jeg har bare handlet. Bum. Prøv lige at se her. Man skulle tro, der var en fødselsdag. Det er der så også. Men prøv at se de her former, fordi at jeg skal ind og opereres, og vi skal have lavet en masse mad, som kan gå i fryseren og direkte i ovnen. Så er der æg, der er nogle øl, og der er en bunke toiletpapir. Sodavand. Der er pizzaer. Der er sådan noget, hvor vi skal farve æg. Der er drinks. Der er shampoo. Der er sjov slik. Der er nogle desserter. Så er der flere lys. Popcorn. Og ja, prøv at se her. Bertram skal være alene med pigerne på fredag. Og de vil gerne have pasta. De er da skide søde, de her. Påskeæg, pasta, popcorn. Ja, og faktisk også et påskeæg. Det har jo sådan lige fået, men jeg synes, de var så søde. Nå, men jeg ser, så er der de der kinesiske øl. Der er ost og drink og et par øl der til fødselsdagen. Og så er der pølser, kikker, chips, nødder. Og dame sager. Der er bare masse. Så det bliver en god fest. Og jeg skal have mad prippet noget her de næste dage. Så når jeg er ringe og bliver opereret, at vi så er færdige. Så pizza. Det er ikke en voldsom ting. Det er bare, hvad hedder det? Det er bare, at jeg lige skal have fikset nu et knæ. Så, men det er rart at være lidt på forkant, så der ikke er så meget arbejde, når jeg ikke rigtig kan gå rundt. Men nu kan man godt lige bruge nogle børn, ikke, til at hjælpe med at bære ind. Ja, der var påskepakken til fredag, hvor de skal hygge og lave pasta med kødsovs. Jeg skal bare lige have taget noget oksekød op til dem. Så er der fredagshygge. Så er jeg i gang med noget aftensmad. Vi skal have noget kyvette, som skal langtidsstege. Og fordi at vi skal bruge... jeg har skåret det meste af fedt og... sådan nogle ting fra. Skal den brunes af, og så putter jeg den i en stegesov sammen med løg og nogle kartofler og sådan noget, og så kan den stå der langtidsstege, og så er den faktisk færdig i aften nu, når vi skal spise den. Den skal smøres med salt og peber, noget farin og lidt ingefær. Så har jeg brunet den rigtig godt af her, og jeg har lagt løg og de der bacon i bunden. Og så er jeg lige ved at lynriste nogle grøntsager, som vi lige også skal have til en stegeskorpe, før de bliver hældt over. Og så kan den komme i ovnen. Og det er lige ret flot i de her brune kerner. Og så ender det, som det altid gør. Jeg står og tænker, det kunne da godt være, at jeg snart skulle have en større stegesov. Nå. Den her. Den er toppet op med kartofler og hvidløg. Og jeg ved jo, at der går ikke ret lang tid, så er det hele faldet ret meget sammen. Så, men nu kvaser jeg låg ned ovenpå, og så hvis der må jeg pakke den ind i noget sølvpapir. Men er det ikke lækkert? Jeg blev sådan lidt forvirret i går, eller i forgårs, da vi sad med alle de her. Jeg tænkte, det kan ikke være rigtigt, at Agnes havde valgt hårfuglene. Og Dagmar havde valgt sørfugle. Det kan ikke være rigtig ved, at hun har valgt sådan en rose ting. Og lige pludselig så slog det mig, at det var heller ikke det, hun havde valgt. Og det var ikke rose. Det var jo en hjørning, hun havde valgt, den lille musse. Giver lidt mere mening, ikke?
indgjørning og kolibrier. Og ligesom de der sommerfugle på pind, så skulle de der kolibrier gerne komme. Og så skulle hun have de der sølv... Nej, de der selvlysende lyserøde stjerner. Var det det, eller var det hjerte? Det kan jeg ikke huske. Men det giver mere mening, at en 4-årig vælger en enhjørning. Så jeg kom sådan til at tænke på det i dag. Det kan ikke være rigtigt. Det var det så heller ikke. Hun bliver glad, når hun ser det. Jeg tror, hun blev lidt ked af, at der bare var roser, og hendes ikke var kommet. Men den er jo så kommet. Så fint. Det er en flot en. Og hvis vi er heldige, så kan vi komme ned og se på et hus, vi har lagt et bud på i weekenden. Så det bliver super spændende for dem. De har jo ikke set det endnu. Prøv at se over på klassen med på din plads. Kan du huske, vi snakkede om, at hvad du havde bestilt? Du havde bestilt en enhjørning. Det er da ikke en rose. Kan du huske det nu? At det var det, du havde bestilt til værelset? Mm. Selvfølgelig havde du da også bestilt et fint dyr. Ja, og det klister man. Ja, så der var roser, men dit mønster, også som du får... en enhjørning? Hovedbetræk og sådan noget. Ja, det er enhjørningen. Det er fordi, vi så blomsterne derom, og så troede vi, at det var... Kun blomster? Lige præcis. Og det er et kæmpe klistermærke. Jeg kunne heller ikke forstå, at vi ikke skulle have bestilt et eller andet til dig, Vera. Er den ikke fin? Er du glad? Mor, kan vi ikke snart sætte dig på vejen? Jo, vi skal bare lige have huset. Skal lige have vejen først. Oh my god, der er lang tid til sig. Ja. Godmorgen, og velkommen til kanalen. Det er den vildeste solskinsdag i dag. Det er simpelthen så fint vejr, og det er så heldigt, fordi Bertram han er taget ind på gymnasiet og skal have undervisning herinde. Så jeg håber, han er godt med tøj på, fordi det er koldt. Det er stadig frostvejr. Så det er virkelig fedt. Dejligt, det ikke regner. Og selvfølgelig også dejligt for alle andre. Men særligt for ham, fordi at det er første dag, vi skal mødes. I dag der havde jeg faktisk tænkt mig, at jeg skulle rydde op. Vi skal jo have organiseret lidt i den her flytning. Det er rigtig, rigtig meget, at skal flytte for 6 mennesker. Så jeg har været ude og hente nogle kasser, så jeg har fået en rigtig, rigtig rar mand, der hedder Per. Og jeg tror faktisk, jeg starter med sådan en... Vi har en kæmpe stor kasse med fødselsdagsting og festting og tallerkener og alt sådan noget. Så det tror jeg faktisk, jeg vil starte med at rydde op i, rydde ud i og organisere. Vi har én fødselsdag, og så er én i sommer. Men det er mest lidt flag, der skal bruges der, for der er vi på ferie. Men så skal vi faktisk ikke bruge den kasse. Så det har været sådan lidt, hvad kan vi pakke ned nu? Allerede, selvom der er et par måneder til. Og så gør det en forskel, når vi skal pakke. Så organisering og nedpakning og rydde ud. Og prøv at se her. Der er de der flotte kasser. Det er altså virkelig, virkelig pænt. Så det bliver super godt at pakke alt det der fødselsdagshejs ned i den. Ja, fest. Og ja, ligesom sikkert alle mulige andre også har. Girlander og alt muligt sjovt. Så har vi fået båret alle tingene ned fra konfirmationen. Vi har sådan helt skab, hvor vi har gemt ting der. Så er der fra fastelavn, der er fra fødselsdage. Og med nærmere eftertanke, så er det måske ikke alle, der har så meget. Eller i hvert fald, hvor det er så rodet. Og se, der er alle de der fra konfirmationerne og bryllupperne. Kæft, hvor er der meget. Ej, det kunne godt være, jeg skulle give noget væk. Det tror jeg, jeg gør. Det er jo lige konfirmationstid, så må det ikke, der er en eller anden, der har nogen, der skal konfirmeres. Og se, så er alle de der stolebetræk, som vi jo aldrig nogensinde fik brugt. Fordi at konfirmationen blev aflyst og aflyst og aflyst. Så vi kommer aldrig nogensinde på Knuttenborg og holde det. Men der er masser af sager. Det er der nok af. Skal vi se. Vi har en bunke af de her små yoghurter. Og
I min oprydningsiver derude, så har jeg fundet alle de her skeer. Så nu kan jeg faktisk lave dem til is, fordi jeg tror simpelthen ikke på, at de bliver spist. Så is, det bliver is. Så fik jeg ordnet alle kasserne. Jeg har lavet en lille bitte kasse til fastelavn. Og så har jeg gemt nogle af løberne, noget sløjfer og flag. Kondommer, servietter. Og så har vi jo stadigvæk en hel masse nogle vifler og strøelser til brugerne. Og ja, pinke cupcakes. Og der er masser af ting. Masser af sådan nogle serpentiner. Der er masser af sugerør. Masser af sager. Og den her, det er så den, der er den helt almindelige fødselsdagskasse, hvor vi har flag, flere flag, lys. Og så har vi alle de her lys, som er tallys, så fine. Dem elsker jeg bare. Så er der sådan en guirlande, og der er gemmelige lys til kagerne, og flere tallys der. Og fødselsdagskagelys der også. Og den sidste kasse, hvis I har set den video med Agnes konfirmation, så kan I måske genkende den her. Det er sådan et stort bassin, som vi bruger til at putte is i, og så lægger vi drinks i. Så er der alle de her, som man kan putte ind i. Hov, balloner og alt sådan noget, som er sådan nogle LED-lys. Det er simpelthen fint om aftenen. Så er der en masse af alle de her batterilyskæder. Der er vores stager fra brylluppet. Der er nogle af de der vaser, som vi også har brugt. Så det er simpelthen, hvad der blev tilbage, som skal med i det nye hus. Det er faktisk det er faktisk meget vildt. Men det her, det er hvad vi skal have med.